Hej og velkommen til vores pack-opening. Sig lige hej. Hej. Så siger jeg også lige. Hej. Godt. Vi starter ud med en 5.000 kroner pakke. Ja, vi har så lige sparet op. Så går det være. Nej. Vi skal lige finde, hvor der er held. Så kan jeg også selv se, hvordan man bruger held. Nej. Det var ikke helt det der. Kom nu. Og det kommer til, ja. Så tager vi den der nose-metode, prognosemetode. Ej, bare lad være. Tryk. Op. Okay. Luk øjnene, Thomas. Han bliver hætter hurtigt. Skulle jeg da mene. Gå lige hen på spillerne. Hvem er det? De Jong. Shaq. Hurtighed 83. Gå lige hen. Ikke så god pakke, men fint nok. Ja. Så. Ja. Tryk op. Og så kryds. Ja, og kryds. Okay. Ja, hvad får vi på det her? Kom nu. Vi vil gerne have det lidt held. Det var ikke det. Ikke Messi. Altså, jo, selvfølgelig vil jeg gerne have Messi i parken, men det er ikke lige altid, man får det. Okay. Vi stopper her med lige, indtil vi finder en god en. Ja, så fandt vi lige den heldige metode. Nå, så skal vi se. Ej, ved du hvad, jeg bruger en nose-metode. Okay. Jeg starter der. Op. Lov det sådan der. Og der. Luk øjnene, Thomas. Luk øjnene. Jeg lukker øjnene. Thomas, ikke kig. Nu. Nej, ikke kig. Vi fik en vild en. Meget godt det der. Vi har fået kontakt. Vi sætter bare i Tobias klub. Ja, vi kan. Så stopper vi lige. Og så er vi tilbage. Nu er det spændende. Vores sidste pakke. Dab. Hvad får han? Okay, luk øjnene, Thomas. Luk øjnene. Jeg siger til, når vi må kigge, og vi må kigge. 2! Må lige se, hvor hurtigt det er. Gå lige tilbage. Det er jo pisse lort. Hvorfor? Vi fik Rafael. Ikke så godt. Vi fik et holdfitness. Togfitness lige der. Ja. Det var så det for vores pack-opening. I kommer til at se mere for os. Og vi ses. Hej!